Velkommen her til mit kontor. Jeg er borgmester i Næstved, og det jeg gerne vil fortælle lidt om i denne korte film, det er lidt om trafikudfordringerne, vi har både på vejen og på banen. Så derfor skal vi ud og kigge lidt på trafikken, på vejene og på banen, og så vil jeg sige, at vi er jo en betydningsfuld by i Danmark, en af de største kommuner vi har, og vi er sammen med Roskilde den største kommune i Region Sjælland. Vi har knap 82.000 indbyggere, men det er ikke det, vi skal snakke om nu. Nu skal vi ud og se på trafikken. Ja, sådan er biltrafikken her uden for Næstved Storcenter hver eneste eftermiddag og hver formiddag. I tusindvis af biler skal forbi her. Over 20.000 gennemsnitligt i døgnet kører forbi her. Og den står stille, kan I se. Den kører ikke forbi, den står stille. Uanset om der kommer grønt lys, så kan man ikke komme frem, fordi der er simpelthen stoppet op alle vejene. En omfartsvej nord om byen. Den vej udenom. Det er for alle de biler, som ikke har ærende her i Storcenteret og i Næstved, til at køre udenom. Og der er mange, der skal til Storebælt og videre væk fra Næstved, og de vil kunne køre udenom. Og det viser sig, at den omfartsvej, den vil blive forrentet med 26,7% om året. Det vil sige, at i løbet af 4 år, så er den investering tilbagebetalt. Vi beder staten om at bygge den omfartsvej, for det er en statslig vej, men indtil videre har vi ikke rigtig fået noget svar på, om staten vil bygge vejen. Men jeg vil gerne udfordre mine kolleger i hele Danmark. Er der nogen, der har en vejinvestering, der forrenter sig bedre end den, vi har her? Den forrenter sig med 26,7%. Og jeg spørger nu mine kolleger i hele Danmark, er der nogen, der har en vejstrækning, hvor det vil forrente sig bedre end de 26,7%, så vil jeg gerne høre fra dem. Jeg tror det ikke, og derfor er det påtrængende nødvendigt, at vi nu får den nordlige omfartsvej bygget rundt om Næstved, så vi kan få lettet trafikken her. Ja, nu er vi så taget til banegården, og her sker der faktisk noget. Ikke mindst fordi kommunen jo har været en væsentlig bidragyder til hele den forpladsomlægning, som finder sted her. Det er fordi, at vi skal have en terminal skabt, hvor busser og privatbiler og taxaer kan afhente og bringe folk til togene. Så mangler vi altså kun togene, og det er stadigvæk måske Danmarks dårligste tog, der kører her på Sydbanen. De er langsomme, de er ukomfortable, og de er simpelthen upålidelige. Og skinnerne, de kører på, er slidte, og derfor skal de udskiftes, og vi skal have nye, hurtigere og mere komfortable tog. Det er meget, meget afgørende. Mere end 5.000 mennesker skal hver dag fra Næstved og til København for at arbejde, og en stor del af dem kan tage tog, hvis de vil, men for øjeblikket er det ikke et godt og attraktivt alternativ. Vi står og venter på perronen herhenne og venter på at komme med toget. Og det er altid en lykketræffer, man er heldig at få et lidt mere moderne tog, men de blå kreaturvogne kører altså stadigvæk. Og det er det ikke værdigt, at man skal køre sådan mellem 2 store byer. Og vi kan se toget, der nu ruller ind. Det er jo faktisk et af de gamle tog, der kommer kørende der. Så de passagerer, der står og venter på det, har altså ikke haft held med sig i denne omgang. Det bliver skubbet frem af diesellokomotiv, så det er altså både CO2-forurenende, og så er det altså de gamle vogne, som kommer fra 60'erne, som man byder folk i dag at skulle rejse i, når de skal på arbejde frem og tilbage. Så derfor håber vi snart, at vi ser den sidste kreaturvogn på Næstved Station.